Okay, så vi sidder bare og snakker. Du har jo fundet på, hvad vi skal snakke om. Mysli bare. Ja, altså virkelig. Bare jeg havde en kæreste klap. Håber vi ses! Nope. Okay, er I klar? Eller er I klar til tisdag? Jeg er din tjener. Hvad vil du have? Mysli. Jamen, jeg tager en toast. Jeg kigger på kameraet. Der står uden skiltet. Det er, når jeg spørger, smør om det smager med mod. Det er faktisk det bedste, jeg nogensinde har smagt. Fedt. Værsgo. Spis noget mere. Værsgo. Er det bare et billede eller en video? Hey! Kom tilbage! Kom tilbage! Ikke spis for meget, bare lidt sådan spis lidt. Du skal stadig spise, men sådan ikke tage sådan en kæmpe skifu. Den er lille pat på dit skulder der. Hvis du bare holder den, og så spiser du den. Det er sgu da ikke sådan der, det er to forskellige nu. Er det to forskellige? Jeg troede, det var en. Det der, det er jo et monster. Nej. Men jeg har det ikke fremme. Nej, det er lige noget, jeg tror. Det er din lomme. Løgne. Løgne. Og du skal komme herover. Så er det sådan, når hun har smækket døren. Hvordan gik det? Lad os komme i gang med den her business! Jeg stod ikke i manuskriptet. Jo, det gør. Ja. Yeah. Du skal rigtig tage noget, men du skal ikke spise. Bare lad os om. Er du dum, bro? Jamen sådan... Ja. Vi starter en restaurant ved navn C&V. Det hedder mig selv. Det bliver noget cringe, det her. Værsgo. Jeg ved ikke, om det var godt. Det var det. Og så sagde jeg bare, lup! Det var lidt crazy, det der. Hey, lille pommes frites. Så tager jeg sådan en lille pommes frites. Hvad skal jeg sætte ovnen til? Sætter den bare til... En pizza. Nej, vel? En pizza. Taber. Okay. Jeg panikkede, okay? Jeg kan ikke huske noget. Jeg kan ikke få mig selv til at sige det, jeg skal sige. Der er en kendt person inde i vores restaurant. Hvad? Hvad er der galt? Det var det her. Hvad? Der er en kendt person inde i vores restaurant. Hvad? Nej. Hvad er der? Der er en kendt person inde i vores restaurant. Jeg kan seriøst ikke. Der er en kendt person inde i vores restaurant. Hvad? Jeg ved, vi kan gøre det her. Så nej, bro. Sorry. Ja. Ej, ej, ej. Gej, gej, gej. Og så siger du replikkerne. Det har været dig begge dage. Carl, så bliver konaen. Vi tager ikke at åbne den, fordi jeg så...